Hey, han er 11 år, og jeg er sikker på, at alle 11-årige børn i hele verden ser det her og tænker, hold kæft, det er fandme det bedste show i hele verden. Og jeg håber fandme, at den flok børn sidder og hygger sig foran et bål med deres lille iPhone der, og sådan en skumfidus på en pind, og bare tænker, yes sir, jeg lever livet, man. Hvis du kan lide mig, fantastisk. Hvis du hader mig, okay, vil du bare tage den her dildo, og så stik den så langt op i endetarmen, ikke? Og indtil du dør, fordi jeg giver ikke en fuck, hvad du synes om mig. Hvis du synes, jeg er grim, hvis du synes, jeg er det ene, så fuck you. Hvis der er mobbeoffer, der sådan følger hende og ser op til hende, så vil de nok foretrække at se noget andet end hende. Bare post billeder af hendes nye lier og nye sko og kjole og mascara. Mascara sidder ikke i håret, jeg sidder her. Slet ikke er bange for at stå frem i sin omgangskreds og fortælle folk, hvad han egentlig synes om omverdenen. Så high five, mester! Selvom du sikkert ikke ser den her video, så bare lad mig hænge. 90% af gangene, så blogger han om et eller andet hate, han har fået. Eller hvad han principielt bare hader ved verden, altså. Men det er også cool nok, bro, altså. For fanden, hvis en skorpion har bidt dig, og så luk det ud, man. Fortæl hele verden det, selvom jeg tvivler på, at der egentlig er skorpioner i Danmark. Hej, jeg har længe tænkt på noget. Kunne du ikke tænke dig at lave en YouTube-video, hvor du bare klasker mig helt vildt meget og siger, at jeg er bare en lille dreng, der prøver at blive ligesom Jeppe Vest og Benjamin Lasnier, og jeg er bare en lille like-hunter. Okay, Jesper, det er meget fint, du har en passion for blogging, men det her, det er fandme for meget. Det er både mærkeligt og bekymrende. Og så går det fandme også under sexikane. Hvad fanden tror du, jeg er den type, der bare går rundt og spænker små drenge for, at de kan få flere likes, så jeg kan få en plads i spjæld? Hans blog består kun af ting som for eksempel, like det her, hvis du har drukket vand før. Man skulle tro, at din blog var ment til andet end mennesker. Altså prøv nu at høre her, Karo. Tror du ikke, at alle mennesker har drukket en eller anden form for væske i deres liv førhen? For helvede, dengang vi var små gylpende babyer, der havde vi alle sammen en pad, vi kunne stå og suge på hele dagen. Og den var fyldt med væske. Ja, som I kan se, er jeg helt alene i mit hjørne. Men man må bare huske at se lyst på tingene. Fordi jeg er jo faktisk ikke helt alene. Jeg er jo sammen med Tom. Fordi mit værelse er helt tomt. Han har delt mig en håndfuld gange. Det vil sige, en større blogger har gået ind på min side og tænkt, hold kæft, en navn mere end en håndfuld gange, og så delt mig. Det er fandme nice. Jeg troede, jeg led af en eller anden psykisk sygdom, men jeg tog fejl. Efter jeg fandt Mortens blog, indså jeg, at det kun er mig, som opfører sig som en eller anden undsluppet galning. Det gør han nemlig også. Det får mig til at føle, at jeg ikke er så alene mere. Jeg føler, der er sådan en kemi imellem os. Selvom vi egentlig ikke kender hinanden, men den er der. Altså, no homo. Men Morten, du skal bare klø på med det, du laver. Bliv endelig ved med at være psykopat. Fordi ikke kun jeg ved, men alle ved, at du er psykopat. Og det er derfor, vi elsker dig. No homo. Og på det seneste, der kan du stemme på den sygeste burger, de har lavet. Udover al den succes, de har. Udover al den talent, de har for alle de videoer, de laver. Så den her burger bare faldt i mine øjne. Der er lavet et videoopslag om den for pokker. Jeg har lavet en lille boks her til jer. Gå ind og stemme på den for pokker. Jeg vil have den burger. Den har nachos. Den har krydderdressing. Og fucking bacon. Du kan ikke vende ryggen til en god burger med bacon. Første vi skal snakke om er den ordentlige syge burger. Altså sådan en ordentlig en, du ved ikke om med muskler og det hele. Altså, jeg ved sgu ikke lige, hvor jeg vil hen med det. Men han er syg. Nu skal du ikke hoppe ind på hans blog af glæde, og så tror du kommer ind og finder en liste af de der eventuelle koner, han for eksempel har. Eller hvad hans yndlingskamel er at ride på. Eller hvad hans yndlingskebab er. Sikkert den med ost. Men også er ved at knække. Nummer 1, hun vil rigtig gerne få folk til at grine. Nummer 2, det her det er et råb om hjælp. Og det tredje er simpelthen, hun er flygtet fra en psykiatrisk afdeling. Hun brød ind i en kamerabutik, og så stjal hun et kamera og nogle blogger. Så hvis du vil høre mere om fabbing og tøjudklædning og daily vlog, så gå der ind og like hans side, fordi ellers så ender du fandme i helvede med en jonny i røven. Det står i Takata-kontrakten. Hvis det her ikke virker brutalt eller dystert, så ved jeg virkelig ikke, hvad fanden jeg skal sige. Nu skal jeg lige have en pause. Det er fandme meget gaffetab. Jeppe, jeg synes, du skal gå hen og befri din ven. Han er sgu da ved at blive helt rød i hovedet. De to er som skabt for hinanden, og de skal have lov til at være glade sammen. Det kan man da tydeligt se her. Så er vi nået til den sidste, som er killing. Altså ligesom en kat, du ved, den der knurrer meget. Jeg ved ikke lige, hvor jeg vil hen med det, men hans video er i hvert fald nuttet. Man får sådan helt lyst til at gribe fat i hans kinder. Altså, du er jo lidt skør, ikke? Ja, jeg er jo ikke skør. Det er du altså. Det forstår jeg altså ikke. Jamen, så går du ned og spørger din mor, hvad 1 plus 1 er. Jeg går lige ned og spørger min mor, hvad 1 plus 1 er. Det er godt, min dreng. En lidt mere skræmmende person. Nok mest på grund af det her billede. Let's talk business. Let's talk business. So sweet. Which is why I'm like totally falling in love with your friend. Morgen, der skal jeg i badeland. Jeg kommer også til at være der, Rosie. Så skal jeg fandme med. Hey Rosie, Mikkel skal til at valge dagens ven. Han vælger garanteret mig. Skal med mig? Edith Mikkelsen. Du vælger kraftedeme aldrig mig og kun piger. Hun elsker mad. Hej. Specielt osterejer elsker hun. Jeg kan godt lide osterejer. Det må være den knasende lyd, hun elsker, når man spiser dem. Oh god, please lad være det forfarmelt det her. Det lyder som en, der fapper for hårdt. Hallo, Quinna. Vent lige til, du er blevet introduceret. Ja, okay så. Skal det her ikke lide for kikset? Hvorfor synes jeg alle sammen, jeg er grim? Det er fordi, vi synes, du er grim. Jeg troede, vi var venner, Mads. Vi synes, du er en rigtig grim mand, hvor du lugter tis. Synes du, jeg lugter af tis? Ja, tisser du i sengen?
Jeg havde måske et lille uheld i går. Lugter rigtig morgenmantis. Folk disse tager deres gaffel og gnider op ad tallerkenen og pivlitter. Åh, jeg hører det. Kan du ikke bare lave den, at det er kæmpe lidt? Jo, Mads, jeg skal nok være sød nu. Åh, gud, der var ingen Nutella i skabet. Kan jeg trøste med en bytte rosiner? Det er sur, så smadrer jeg til fanden. Det skal du ikke være ked af, Mathilde, fordi når jeg også har en af de der dage, så bliver jeg fandme også sur. Og du bliver bare liggende. Ja, det er nemlig rigtigt at være bange, dreng. Hvor tror du lige, du skal hen, hva'? Kan du så komme tilbage? Hvad sker der, Maria? Jeg skal ind og se One Direction. Vil I se noget sødt? Ja, så kom med det. Nu taber du den altså. Flot. Kun 6? Det kan jeg da sagtens slå med min fine ohøjkap her. How the fuck did you do this? Ah! Nå, I give up. Du er så fabulous, Christian. Jeg ved godt, hvad I tænker om mig lige nu. I like you. Nu skal du ikke tro, du får mig i sengen så let, min dreng. Kan du svare mig på, hvor mange du har været i seng med? Jeg har ikke været i seng med nogen drenge. Jeg mente godt nok piger, men okay, fair nok. Piger, jeg har seriøst ikke noget tal på, hvor mange jeg har været sammen med. Er det gået så vidt? Jeg gjorde det næsten hver weekend. Vil det sige, du er voldtægtsmand, ligesom Rasmus Bro her var? Pas på Kaspers kvarter, han kommer og raper jer i nat. Ah, ja. Nå, det kan du godt lide. Skal du lige have en til, Seneca? Ah, ja. Her lige en for det gode helbred. Hvis du undrer dig over, hvem der pruttede, så... Så er det altså mig. Hvad satan, tager du nu al æren fra mig? Lægger du op til en protokonkurrence, knægt? Vi er ved at grine, end vi er ved at sort. Nej, fortæl os endelig. Jeg kan lave camouflage. Fuldstændig camouflage. Bum, så er jeg væk. Ej, for søren, det er jo magi. Har du ikke en bums i ansigtet? Det begynder at blive for meget for mig. Er det en vort, jeg kan se? Åh, oh, for fanden. Åh, oh. Satan, Jens. Nu kommer jeg satme efter dig. Oh my lord, the Christian. Det er slang, jeg har. Det er bare noget, jeg siger i begyndelsen af mine videoer. Du ved godt at sætte dig ned og holde kæft. Jeg håber, du kan løbe hurtigt, Rikke. Ej, undskyld. Bare læs mig. Det kan jeg ikke klare. Jamen, jeg er også handicappet. Bliv ved med at høre det her. Ej, okay. Markus, hvad skal du med den lighter? Kan du så komme ud? Kan du så pisse af med dig? Nu pisser I seriøst alle sammen af. Jeg tror, mit show er kommet til vejs ende. Ja, det er rigtigt. Dybe vejrindtrækninger. Ej, jeg kan ikke. Så går du bare. Hvad med mit mismis? Nej, hvor har jeg dog flotte fødder. Jeg tror, jeg vil ud på en løbetur. Ej, undskyld, min gode mand. Her skal jeg lige puste på såret. Hvad game? Ej, det er altså keder. Jeg ved simpelthen ikke, hvad der går af mig. Hvad er dit budskab til Facebook? Hvad vil du frem med til menneskeheden? Jeg vil også gerne blive kendt. Watch out, kids. We got a badass over here. Sådan er det jo. Sådan er det jo. Ej, okay. Dig og mig og vi to, for evigt og altid.